Hej. Nu sidder vi i lufthavnen og venter. Dorte har lige givet kaffe latte. Hej, hej. Hej, hej. Hej, nu er vi ombord på flyet og har siddet og fløjet i snart 5 timer. Vi er dumt trætte. Ud. Nu. Yes. Dortes nye Ray-Ban-sober. Værsgo. De glæder mig. Den rigtige størrelse. De skulle ikke have været større. Ja, så er vi oppe i bussen på vej til hotellet. Og Dorte har sine fine solbriller på. Så er vi ude på vores første rigtige spacertur på anden dagen. Her kommer Dorte gående. Så når jeg dig, Dorte. Lige om lidt. Hvor er du henne? Nu begynder du at komme. Der er du. Hej. Nu går vi ned på Bella Mar og får noget frokost. Slut. Og vi er lidt trætte og grådige, fordi vi har været helt oppe på, helt oppe, hvor langt og mig boede, da vi var hernede. Det var en lang tur. Hej. Er du der, Dorte? Og der var vores plads nede. Og nu tror jeg, Dorte, du kommer om lidt, gør du ikke? Jo, der var du! Hej. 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 Hvor er vi henne nu? Vi er sagt Ja. på en eller anden vej Ja. i den gamle by. Farvel. Farvel. Hej, baby. Han kan switche det. Ja. Nu sidder vi på Columbus Plaza og venter på, at tjeneren kommer, så vi kan bestille dagens menu. Og den består af
minestrone-suppe, spaghetti con salamon al fumato. Ja, stop.